I denne video vil jeg vise, hvordan man ud fra en tabel med grupperede observationer kan opbygge en tabel i Inspire, i TI Inspire, med frekvens og kumuleret frekvens, og hvordan man kan tegne en sumkurve ud fra den her tabel, og hvordan man kan aflæse kvartilsættet og andre ting. Lad os se på følgende data. Vi har her en aldersfordeling, og vi kan se, at der er 20 kursister, som var under 17 år, eller op til 18 år er det faktisk, og der er 401 kursister, som er 18 og 19 år osv. Og det første, vi skal gøre, det er, at vi skal indsætte, eller vi skal lige omformulere den her tabel. Så i virkeligheden står der her, at hvis vi antager, at der ikke er nogen, der er under 15 år, at i aldersgruppen fra 15 til 18 er der 20, fordi dem, som er 20 år eller under, jamen de har bare ikke haft 18 års fødselsdag endnu, så derfor er de fra lad os sige 15 til 18. Jeg tror ikke, der går nogen, der er under 15 år. Og intervallet fra 18 til 19, det bliver på samme måde, jamen det bliver så fra 18 og til og med 20 års fødselsdagen. Man er stadigvæk 19 år lige til det øjeblik, man fylder 20, så derfor så hedder intervallet 18 til 20, og det næste interval hedder 20 til 25 og så videre derhenad. Vi er også nødt til lige at beslutte os for, der er 17 kursister, som er over 60 år, og lad os sige, at den ældste er under 70. Så i intervallet fra 60 til 70 er der 17. Den her tabel, den skal vi have skrevet ind i Inspire. Og jeg indsætter en liste- og regneark-side her. Og når man skal indsætte intervaller, sådan som vi skal her, altså intervallet fra 15 til 18, så er man nødt til at bruge to søjler. Så her kan vi kalde det den ene søjle eller liste for nedre og den anden for øvre. Og lad os sige, at vi starter lige her med 15. Man indsætter lige sådan en ekstra række her. Og så har vi det næste interval, det er så fra 15 til 18. Fra 18 til 20. Sådan. Så skal vi have tallene, altså antallet af kursister. Det er også det, man kalder hyppighed. Jeg kan lige forkorte det til hyp her. Og der er jo ikke nogen kursister, som er under 15 år. Så der skriver jeg 0. Og her var der 20. Sådan, det var hyppighederne. Og så vil jeg gerne have beregnet frekvenserne, og det kan jeg gøre i den her liste. Den kalder jeg så for frek, for eksempel. Og nu kan jeg få Inspire til at hjælpe mig med at beregne frekvenserne. Der kan jeg stille mig i den her celle lige under navnet, og så kan jeg sige, jamen, hvordan kan jeg beregne frekvensen? Det kan jeg jo gøre ved hele tiden at sige hyppigheden divideret med det samlede antal af kursister, altså når jeg lægger alle de her tal sammen. Og det kan jeg skrive her som hyp, altså hyppigheden, divideret med, og så kan jeg få Inspire til at lægge alle hyppighederne sammen ved at bruge kommandoen sum hyp. Sådan. Læg mærke til, at det bliver skrevet hernede også, der er det lidt nemmere at læse. Sådan der, så hyppigheden divideret med summen af alle hyppigheder, altså det samlede antal. Enter. Så får jeg skrevet det her. Ja, så står det som nogle brøker, og det er jo lidt irriterende, så jeg går lige ind og redigerer i den her. For hvis nu jeg gerne vil have det skrevet som nogle procenttal i virkeligheden, så kan jeg jo gange med 100. Lad os se, hvad der sker ved det. Ja, jeg vil gerne overskrive tallene. Ja, jeg har stadigvæk nogle brøker, det er lidt irriterende at se på, men det kan jeg ændre, hvis bare et af de her tal, der indgår, er et kommatal, decimaltal, og jeg kan jo gange med 100 punktum 0, eller bare punktum, så får jeg resultatet i decimaltal her. Nu synes jeg, der er mange decimaler på. Jeg kunne godt tænke mig kun at have måske en eller to decimaler, og det kan jeg faktisk også ændre på her. Hvis jeg går herind, og så lige stiller mig lige efter lighedstegnet her, så bruger jeg en kommando, som hedder round, altså R-O-U-N-D,
parentes begynd. Så går jeg lige herhen, hvor parentes slutter. Lige før parentesen slutter, skal jeg fortælle, hvor mange decimaler jeg vil have. Så jeg skriver komma. Hvis nu jeg slet ikke vil have nogle decimaler, så kan jeg skrive komma 0. Enter. Og jeg vil gerne overskrive her. Se, så får jeg bare procenttallene uden decimaler, altså 42% er mellem 20 og 25, kan jeg se. Men det var måske lige lovligt hårdt rundet af. Jeg tror, jeg vil have 2 decimaler. Sådan. Okay. Så, det var frekvensen. Så vil jeg gerne have den kumulerede frekvens. Den kan jeg jo kalde kum. Fræk. Læg mærke til, hvis man... Altså, man kan jo ikke lave mellemrum i variabelnavne her, men man kan lave sådan en underscore. Kum fræk. Sådan der. Jeg gør den lidt større. Og kombineret frekvenser, jamen, så skal jeg jo hele tiden lægge frekvenserne sammen hele vejen ned. Og det kan jeg faktisk også få en spejer til at hjælpe mig med. Jeg kan bruge den kommando, der hedder kumsum. Altså C-U-M-S-U-M. Sådan der. Og så parentes. Og hvad er det, der skal summeres? Jamen, det var jo frekvenserne. Så det er frek. Sådan. Så er de lagt sammen. Og læg mærke til, at nu ændrede navnet sig her. Det er fordi kommandoen hedder i virkeligheden kumulative sum. Men det er jo frygtelig meget at skrive, og man kan nemt komme til at skrive forkert. Så derfor er det en god idé at huske, at man bare kan skrive kumsum. Det er lidt nemmere at gøre uden fejl. Men nu har jeg i hvert fald fået lavet min tabel her med hyppigheder og frekvenser og kumulerede frekvenser. Og nu vil jeg gerne tegne en sumkurve. Og der har jeg brug for de øvre endepunkter her af intervallerne, de øvre intervallendepunkter sammen med den kumulerede frekvens. Så jeg indsætter en ny side, og det skal være en grafside. Og så går jeg lige ind her i værktøjskassen, grafindtastning, rediger, og det jeg skal indsætte, det er faktisk et punktplot. Og hvor skal x-koordinaterne komme fra? Ja, de skal jo komme fra den kolonne, der hed øvre. Altså det var de øvre endepunkter. Og y-koordinaterne, jamen de skal jo komme fra, det er de kumulerede frekvenser. Så den liste hed kum. Frik. Når en spejer kan genkende variabelnavne, så bliver de skrevet med fed typografi. Enter. Og så ser det ud, som om det ikke rigtig er sket noget, men det er fordi... at man kan simpelthen ikke se punkterne i det her udsnit. Her begynder der at komme nogle af dem. Den her etiket, den kan jeg lige skjule. Så kan jeg lige se, jamen, hvordan var det nu med mine intervalpunkter her. Fra 15 til 70 skal jeg have på x-aksen, og fra 0 til 100 på y-aksen. Så hvis jeg nu går op til 80, så er jeg i hvert fald... Jeg går op til 80, og her kan jeg gå op til 110. Sådan. Så kan jeg se mine punkter her. Og nu skal jeg jo så forbinde punkterne med rette linjestykker, fordi at vi antager jo, at aldersfordelingen i de enkelte intervaller er helt jævn, og det svarer til at forbinde dem med linjestykker. Så jeg går ind i værktøjskassen og går ind i geometri, punkter og linjer og linjestykker. Og så klikker jeg simpelthen de første to punkter her, og de næste, og hele vejen hen. Sådan, og så escape for at komme ud af værktøjet. Det er min sumkurve. Og nu vil jeg gerne kunne aflæse lidt på den. Jeg vil gerne kunne aflæse kvartilsættet. Så jeg skal have lavet mig nogle vandrette linjer her, der svarer til 25%, og 50%, og 75%. Og... der går jeg ind i grafindtastning, og nu vil jeg gerne indtaste nogle funktioner. Og lad os sige, at jeg vil indtaste først en vandret linje svarende til nedre kvartil. Den kan jeg jo så kalde for Q1 i stedet for F1, og den ligger jo i 25%. Sådan der. Dobbeltklikker herop for at komme op i indtastningslinjen igen. Og så kan jeg jo få min median, den kan jeg jo bare kalde for MED.
og det er 50%. Og endelig øvre kvartil, den kan jeg kalde for Q3. Det er 75%. Sådan. Så hvis nu jeg vil aflæse nedre kvartil, så skal jeg jo finde skæringspunktet her imellem sumkurven og den vandrette linje. Så går jeg ind i geometri, punkter og linjer og vælger skæringspunkter. Og skæringspunktet mellem den der graf og det her linjestykke, så bliver der afsat et punkt. Så kan jeg lige... Nej, jeg kan lige afsætte de andre også. Den der og den der, det var medianen. Og så for lige at vise, at man kan ikke bruge undersøg grafer, fordi hvis man går ind i undersøg grafer, så er der jo også et skæringsværktøj her. Men den vil så ikke kendes ved det her linjestykke. Det vil den sige, det er ikke nogen graf. Så det kan man altså ikke bruge. Man er nødt til at bruge skæringsværktøjet inde i geometri. Sådan. Så tager vi lige den sidste her. Så. Og escape for at komme ud. Og nu vil jeg gerne have aflæst koordinaterne til de her punkter. Så højreklikker på punktet og vælger koordinater og ligninger. Sådan. Og højreklikker. Højreklikker. Sådan. Så jeg kan se, at mit kvartilsæt er 21,7, 24,6 og 29,5. Så hvis vi ser på medianen, den er altså så 24,6 år, det vil sige, at halvdelen af kursisterne er altså under 24,6 år, og den anden halvdel er jo så ældre. Nu kan det være, at man også gerne vil vide, for eksempel, hvor mange procent er under 28 år. Det vil sige, at jeg skal faktisk her ved 28 have lavet mig en 28 ligger cirka her, have lavet mig en lodret linje. Det kan jeg lige vise, hvordan man kan gøre det. Så går man ind i grafindtastning, og en lodret linje kan jo ikke være grafen for en funktion, så derfor er jeg nødt til at gå ind i den, der hedder relation. Og så kan jeg skrive x lige med 28, enter, sådan der. Så har jeg fået lavet den. Og så skal jeg lige finde skæringspunktet her, og det gør jeg på samme måde som før, ind i geometri og punkter, linjer, skæringspunkter, og så klikker jeg på de to der, og så skal jeg lige finde, jeg klikker lige på escape, og så punktet her, højreklikker, koordinater, sådan der, så jeg kan altså se, at 67,8% af kursisterne er under 28 år. Ja, det var det.